Hej alle sammen, velkommen til den her video. En lille kort video. I dag der vil jeg rigtig gerne vise jer ind på vores hjemmeside, hvad vi ligesom sælger, og hvorfor vi sælger det, og hvad det ligesom kan gavne jer, når I køber det. Og det første jeg ligesom vil vise, det er ligesom vores månedens bedste deals, som vi har fået lavet. Så det vil sige, i den her måned, det er jo så i oktober måned, der har vi så lavet noget udsalg til 3 forskellige filer, mapper, som der ligesom kan gavne jer, i hvert fald som jeg selv har lavet. Så det vil sige, når I så køber den her fil, jeg har prøvet så vidt muligt at lave en fil billede, og det vil så vil sige, at når I så køber min fil, så kan I ligesom se, at det ikke er nogle filer I allerede skal downloade. Det er nogle filer der allerede ligger i mappen. Så det vil sige, I behøver sådan set ikke at downloade andet end den fil jeg sender til jer. Og det vil jo så sige, at de ting her, mapper der ligger herinde i forvejen, de behøver I så ikke at, hvad kan man sige, downloade, fordi de allerede ligger derinde i forvejen. Så det vil, jeg har allerede lagt filerne ind, og det vil så sige, at alt det her, det er allerede Windows egne filer. Windows, hele bundet, det er ren Windows filer. Så det er sådan set Windows, der ejer alle dem her. Så det er ikke, der er ikke rigtig noget farligt ved at, hvad kan man sige, åbne dem her eller noget, fordi der står også Nvidia og starter onboard service og enable service, så det er jo sådan set ikke nogle filer der går ind og ødelægger din PC. Det forbedrer sådan set bare dit internet og din spiloplevelse, og så øger din FPS i Minecraft eller CSGO eller whatsoever you play. Det synes jeg i hvert fald er mega fedt at kunne hjælpe jer derude med at, hvad kan man sige, få en bedre PC, uden du skal ud og købe en helt ny PC for at få præcis den samme performance. Det er jo ret billigt, vil jeg jo selv sige, hvis du skal ud og have en helt ny PC, hvor mine filer kan gøre præcis det samme, bare øge din performance, både smoothness, in-game, internettet, alting overall hjælper vi sådan set med. Og vi synes faktisk, vi har sat priserne rimelig billigt som muligt for jer, så jeg ligesom også har råd, hvad kan man sige, til at købe vores filer, mine filer, så det ligesom også gør lidt nemmere for jer, både om at spille jeres spil, men også bare, man kan sige, i stedet for at I skal være frustreret over, I både får lag spikes og for dårlige FPS og alle de ting, så kan I gå ind på themansion.com og købe vores filer til billige priser. Ja, det var nok det for den her video.